Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi 50-66 til København. Klokken lidt sammen. Så hedder den 54-66 og 52-66. Klokken lidt sammen med 50-67. Og de havde røde dør og 52-67. Tak fordi I så med på denne video. Husk at give like. Vi ses i næste video. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her i Horsens. Her har vi vist lyntog 52-77. Med grønne dør. Og 50-30'eren. Med røde dør. Og 52-30'eren. Tak fordi du så med på den anden video. Ses i næste. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi regionaltog til Esbjerg. Ja, der regner lidt i dag, men skidt pyt med det. Nå ja, velkommen til Horsens station. Og det er 58-04'eren. Ja. Og den skal til Esbjerg. Og det er det fjerde IC4-tog. Tusind tak til alle jer, der abonnerer på min kanal. 70 følger, det er sgu også noget. Til Esbjerg. Og hvis du ikke allerede har tusind tak til alle jer, der subscriber og I abonnerer, men flere, det kan godt være godt. Ja, så med det her tog til Esbjerg, og så ses vi bare i nit. Og jeg har Kenny's Train med os, og så en, der hedder Oliver. Vi har set den her 58-04. Vi ses i næste video. Og når ja, det glemte jeg at sige, husk at støtte Præstens Bekæmpelse. Yes. Og det er IC4-tog. Og grønne dør. Tusind tak fordi du så med på den video. Vi ses i næste video. Husk at give video like. Vi ses. Ja. Det var fra Horsens station år 2000 år. Så kører toget videre. Den holdt lige i godt øjeblik. Nå. Og så hedder den 56-04. Vi ses i næste video. Og skal vi blive videre? Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi regionaltog til Aarhus. Kommer vest fra Esbjerg i dag på. Den har fire vogne, som I kan se. Nu skal jeg se. Og det er 58-28. Og bagfra 56-28 til Aarhus. Og mit navn er Daniel Hegaards togkanal. Ja. Jeg står herude sammen med Oliver, og Kevins togkanal herude i dag.
Og vi står her i Horsens og filmer. Ja, har jeg glemt mig rigtig meget til. Så er det blevet fredag den 20. Det var vist afgang til bussen. Eller toget. Jeg tror det er toget. Lad os se. 58-28 og 56-28 til Aarhus. Ja, den kører nu, kan jeg høre. Skal vi prøve at få toget til dyt? Nu er det længe siden, så måske, men ja, det ser vi lige på. Nu kører det til Aarhus Hovedbanegård. Vi ser den nok også senere, gætter jeg på, fordi der er jo ikke så langt til Aarhus herfra, og de holder vist en time i Aarhus, gætter jeg på. Nå, nu kører den til Aarhus. Ja, så kommer... Og vi er ikke helt færdige endnu. Nu skal I se, hvad der kommer herovre ved siden af. Der er 58-28. Og så kommer der et lyntog her. 50-28. Med røde døre. Og klokken sammen med 50.07 og 2 og 52.07. Og der kører IC4-tog til Aarhus. Nå, IC3 og IC4? Ja. Tak fordi I så med på den video. Husk at give et like her fra Aarhus station ved Dan Hækkers togkanal og Kenny's tog. I kan også godt lige se den der 52.07 kører. Det kan I godt få lov til. Og så har vi busterminalen her, som I kan se. Men det er ikke lige det, vi skal finde nu. Og 52.07 og 50.07, og så var det vist 50.28 og 52.28 IC3. Så, nu skulle den gerne køre. Så er der afgang til København. Jeg tror, den skal til København. Lufthavn eller Hovedbanegård. Det er måske et IC2. Nu begynder det at regne lidt, men ja. Foran 50.28 og 52.28 gætter jeg på. Og så 50.07 og 52.07. Tusind tak fordi du så med på denne video. Måske stopper jeg nu. Det skal jeg lige finde ud af. Hvis men... Ej, det kan jeg godt. Ja. Men ja, tusind tak fordi du så med. Husk at give et like, vi ses i næste video. Der har vi Kevin's Train. Her er futtertoget til Københavns Hovedbanegård. Jeg er fra Horsens station over 2017. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Velkommen til min YouTube-kanal. Her har vi 50-20. Her fra Horsens Banegård. Det er vist lyntog eller IC-tog. Gætter jeg på. En af de to. Og den skal vist til... Jo, jeg tror faktisk, det er lyntog til Aalborg. Den skulle til Aarhus, Aalborg. IC eller lyntog.
Men her har vi i hvert fald 50-20'eren til Aalborg Aarhus. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017, den 20. Ej, hvor sjovt. 50-20, og det er den 20. Nå, den 20. i 10. år 2017. Jeg tror, det er september eller sådan noget, oktober. Ja, her fra Aarhus Station. Mit navn er Daniel Hegaards togkanal, sammen med Kevins togkanal og Oliver. Vi står her ved Horsens. Ja. Så er afgang. Jeg kan vidt se hernede fra, så den bagerste, den her grønne dør, gætter jeg på. Og den forreste røde dør, ved jeg. Jamen, jeg har set den mange gange. Det har jeg nok godt set. Altså, han i hvert fald op, kan jeg se. Nå, dejligt, så stoppede det med at regne. Og beklager, hvis der er blevet lidt watch imens, men ja. Det er derfor lysene lige er sådan, men det skal nok blive ordentligt inden næste video. Men det var bare fordi, det her tog, det kom så hurtigt, men ja. 50-20'eren. Og 54-20. Og 50-20. Eller 52-20. Og Sankt Katrine 52-26. Honda. Ej, sjovt. Og 50-26. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Husk at give video like, og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Og tak til Kevins togkanal og Oliver. De har også set den her, så den video skal nok ligge i beskrivelsen. Der kører toget til Aalborg. Tak fordi du så med. Vi ses næste video. Og når jeg husk at støtte Kræftens Bekæmpelse. Ja, så ses vi i næste video. Mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Her fra Aarhus. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi IC-toget til København, eller Lufthavnen. Og den har 6 vogne med. Og det er så også en video med lyntog til Aalborg. Der har vi første gang nogensinde, 52-24. Med røde døre. Og 50-24 og 50-58 og 52-058, men her står godt nok. Og der står Flensborg på den her. Det kommer fra Aalborg. Og det var 50-24 og 52-24 og 50-58 og 52-58. Velkommen til min YouTube-kanal igen her i Horsens. Og det er en dobbelt video, fordi vi tager også lyntog med. Det kommer lige. Det vil sådan set svare sig til, at det her tog, det kører som et andet kom. Det var lidt forsinket så. Ja, han kommer ind der. Og så kommer lyntoget også. Så kommer der et andet tog ind der, og det er alt. Og der så holder 50-84. Fedt. Så er jeg også fint med den. Og 50-58 og så 50-84 og 50-24. Lidt sjovt. Ja.
spændende at se, hvad for nummer den er med. Jeg er også lidt spændt på at se, om det kun er 4-tabellen, der kommer i dag, og 6-tabellen. Det er lidt spændende at se. Så kører det IC-toget. Og den, der kører af IC-tog, det var 50-24 og 52-54 og 52-58 og 50-58. Ved siden af 50-84. Nu kører 58. Og den der, ja, IC-tog. Jeg nåede ikke lige at se, hvad for nummer det var med af IC, men nu kører den. Så filmer jeg det her lyntog. Nu har vi også filmet IC-tog. Men 50-84. Røde døre og 54-84 den midterste vogn og 52-84 klopper sammen med 50-76 og 52-76. Tusind tak fordi du så med på den video. Husk at give et like her for Aarhus Station sammen med Kevins togkanal og Oliver og her for Aarhus Banegård. Det var intensivt lyn mod Aarhus og Aalborg. Så dem får vi nok at se igen. Tak fordi du så meget. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Her får Horsens over 2017. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens station igen. 56-72. Jeg tror det er Esbjerg eller Fredericia. Esbjerg. Jeg står sammen med Oliver og Kevins train. 56-72. IC4. Har grønne dør. Så har vi lige Kennys tog i baggrunden her. Og 58-72. Og den skulle til Esbjerg. Men tusind tak fordi I så med her fra min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens. Det bliver nok til en film, det får vi lige se, men ellers så tak fordi I så med på den her. Og her har vi Kevin. Og Oliver, han er også i baggrunden. Ja. Der har vi Kevin. Togkanalen. Og Oliver herovre ved siden af. Han hedder Olivers Jansens tog. Ja. Og her, så tager vi lige skiltet. Tak. Og jeg sagde jo, at jeg ville lave en lille ekstra, så den kom her. Tak fordi I så med. Husk at give et like her fra Daniel. Her fra Horsens. Daniel Hæk også tog kanal. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi 58-41. Fedt. Og den skal til Aarhus. Så er afgangen på IC4-toget til Aarhus. Ja. Der regner lige lidt, men det beklager jeg. Men 56... Nej, 58-41. Undskyld. Men ja. Vi er mod Aarhus. Røde dør. Til Aarhus. Og 56-41. Tusind tak fordi du så med på den video. Mit navn var Danny Hegårds togkanal sammen med Kevins Train og Oliver. Men husk at give video like, vi ses i næste video.
til lyntog Intercity Lyn 44 fra Frederikshavn. Vi ses. Tak fordi du så med. Her fra Aarhus. Og du er velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal. Og mit navn var Danny Hækkers Togkanal. Velkommen til min YouTube-kanal. Her har vi Intercity Lyn 44 fra Frederikshavn og Aalborg og Aarhus. Det er 50.04 Niels Ebbesen og 52.04 Niels Ebbesen og koblet sammen med 50.47 og 52.47. Og så kommer det andet tog. Også. Det var Intercity Lyn 44, så kommer IC-tog til Aalborg. Det var stativ, så nu skal du ikke. Sådan der. Og det er 50-16'eren. Se. Godt være, det regner lidt, men bare så mens I kan se nummeret, det er det vigtigt. Jeg står sammen med Togkanalen og Oliver igen. Her i Horsens. Ja. Togkanalen, han står lige ude foran nærmest. Ja, der regner lidt, men bare videoen bliver god. Det er ikke det bedste vejr, jeg vil filme i, men nu der jeg er i Horsens, så kan jeg lige så godt. Nu kører vist 50.04'en og 50.47'en, og jeg tror også 50.16'eren kører. I kan lige få lov til at se lidt af den anden og mere af den anden side. Det er lidt spændende at se, om 6'eren den er med den. Den er jeg lidt spændt på at se. Det kan vi prøve at finde ordet. Og ja, i stedet for at sige det senere end nu, så kan jeg lige så godt støtte Jerem og Cancer. Og så kan jeg også støtte Kræftens Bekæmpelse. Så kører 50.47 sammen med 50.04'en på, som det hedder Niels Ebbesen. Beklager, hvis I ikke kan se en nummer. Så det næste tog, der kører herfra, det er 50-16 og IC-tog til Aalborg, den kører nu. Og røde dør. Og den skal måske have ny logo på, ser det jo godt nok ud til. Og 52-16 klopplet sammen med 52-72. Nå, sjovt. Og 52-72. Men tusind tak fordi I så med med IC og Lyntog. Husk at give et like, og vi ses i næste video. Og mit navn er Daniel Hækkers Togkanal, sammen med Togkanalen og Oliver. Vi ses i næste video. Husk at give et like her for os. Nu må jeg lige ind og sørge den her ren, og så er den klar til næste tog. Men tak fordi du så med. Og bare lige sådan, I lige får nogle par bybusser med, det kan I lige få med, lige sådan har toget kørt. Men tak fordi I så med her for Horsens. Og som I kan se herover, så kører bybus 5, og det er busstationen, der toeren. Men tak fordi I så med her for Horsens. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi godstoget.
fordi I så med på denne video. Husk at give et like her fra Horsens Banegård år 2017. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal sammen med Kevin's Train og Oliver. Husk at give et like her fra Horsens togstation og der busstation. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Velkommen til min YouTube-kanal igen her fra Horsens sammen med Oliver og togkanalen. Og det er... Det er vist lyntoget, gætter jeg på. For Aalborg. Og det er 52-17'eren igen. Den er røde dør. Og klokket sammen med 50-36. Og 52-36. Det kan godt være, at det ikke er så godt, I ikke kan se så meget. Så gætter jeg på, at der også kommer et tog herover. Et IC-tog gætter jeg på. Skal 52-36 til at køre. Mod Københavns Lufthavn. Mod København. Men tak fordi du så med på denne video. Husk at give et like og husk at subscribe på min YouTube-kanal. Tak til togkanalen og mig selv, Daniel Hegaards togkanal og Oliver. Vi ses i næste video med IC-toget. Toget til Aalborg kl. 13.15 kører fra spor 2 om cirka 6 minutter. Tak fordi I så med. Husk at give et like. Eller tak fordi I så med. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Her fra Horsens. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi lyntog. Det anden, jeg filmede før, det kan jeg ikke lige huske, om jeg sagde lyn eller hvad det var. Men den anden før, det var IC-toget. Det her, det er lyntog til Aalborg. Og... tog til Aalborg. Og den bager skal nok til Aarhus. Klop lidt sammen med et andet tog, så det er lidt spændende at se, om det er 6'erne eller hvad det er. Beklager, hvis I ikke kan helt se nummeret, men det er fordi, der er lidt regnvejr. Men 50-71. Grønne dør. Og 54-71. Og 52-71 grønne dør. Klopplet sammen med 50-33'eren. Med røde dør. Og 54-33'eren. Og 52-33'eren.
til Aarhus og Aalborg. Tusind tak fordi I så med på denne video. Husk at give et like. Og mit navn var Daniel Hegaard. Vi ses i næste video. Husk at subscribe til min YouTube-kanal. Og give et like. Og ja, og togkanalen har også været med til at se den her. Og Oliver og Daniel Hegaards togkanal. Vi ses i næste video. Husk at give et like. Vi ses. Her fra Horsens station. År 2017. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017, her for Horsens station, der er IC4-toget til Esbjerg. Og så står jeg sammen med Oliver og togkanalen Kevin igen. Nu er der faktisk stoppet med at regne, det er meget godt. Åh, den piver lidt, men ja. Det er 56-18'eren til Esbjerg. Og bagved 58-18. Så kører den videre mod Esbjerg. Edmund og med grønne dør. Esbjerg. 58-18. Og så var det som sagt igen 58-18. Men tusind tak fordi du så med på min med IC4-toget her fra Horsens tog til Esbjerg. Togkanalen og Oliver og Daniel Hegaards togkanal. Husk at give et like og du er velkommen til at subscribe på Kevins togkanal og Olivers og min kanal, Daniel Hegaards togkanal. Vi ses i næste video fra Horsens tog til Aarhus. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Mit navn er Daniel Hegaards togkanal sammen med Oliver og Kevins togkanal. Og det er 56-69. Til Aarhus. Hvad for nogle døre har den? Hvad for nogle farver har den af dørene? Noget du har set det? Min er rød. Og 56-69 har røde døre til Aarhus, ja. Og så siger vi 8.
5869. Men tusind tak, fordi I så med på min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hækkers Togkanalen sammen med Oliver. Og togkanalen Kevin, her fra Horsens station over 2017. Den 20. i 10. mener jeg vist. Ses i næste video. Husk at give vi like. Og næste tog det til Aalborg. Og så derefter, så der Hamborg. Men vi ses i næste video. Her fra Horsens. Velkommen til min YouTube-kanal. Her har vi IC-tog til Aalborg. Nej, Aarhus. Aalborg kommer fra København. Ja, som det jeg kan se, der er den grønne dør, og så lidt længere den røde dør. Så det er lidt spændende at se, hvad for nummer det er. Og der kommer ikke en lyntog bagfra nu, fordi den er blevet lidt forsinket. Og det er 5227. Og forfra 5027. Det er spændende at se, hvad den bagerste vogn det er. Og den næste tog herefter. Vi finder lidt tog til Hamborg IC-tog. Men ja, velkommen til. Mit navn er Daniel Hækkers Togkanalen. Og Kennys Togkanal. Og Olivers. Ja, også Togkanal, eller hvad man kan sige. Jeg kan ikke lige huske det hele i hovedet, men Oliver i hvert fald, han er også med. Og her fra Horsens station over 2017. Og 5227. Ja, der regner godt nok en lille smule, men det er ikke så galt endnu. Så er der afgang. Så kører 5227 mod Aarhus Aalborg og Skanderborg. 5227. Har grønne der. Peter Tordenskjold. 5227. Grønne der. Og 5027 koblet sammen med 5257. Og 5457 og 5057. Tusind tak fordi du så med på den anden video. Husk at give like. Tak til Oliver, han var med i en anden video. Og Kennys Togkanal. Vi ses i næste video. Toget til Hamborg. Og mit navn var Daniel Hækkers her fra Horsens. Husk at give like. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens. Der ind til Lyn. Var det 44 eller hvad var det? Eller, nej, jeg tror det er 47. Eller, ja. I hvert fald lyntoget forsinket. Lyn 46 til Københavns Hovedbanegård. Via mod Frederik. Eller den skal først herfra til Fredericia, så skal den til Odense og Høje Tåstrup på København. Men velkommen til. Mit navn er Daniel Hækkers Togkanal sammen med Kevins Togkanal og Oliver. Som der også er nye tog-youtuber. Følg ham inde på YouTube. Ja. Og 5046. Ja, okay. 5046. Og den har nok grønne døre på, så vidt som det jeg husker. Den er ikke helt tog nu. Jeg kan ikke ringe senere, den kører nu. 5046 grønner. Og 5446 og 5246 blev sammen med 5284 igen. Og 5084. Den her må I godt sætte dobbelt like for. Og tusind tak fordi I så med for min video her med lyntog her i Horsens. Husk at
Du er velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hegaard, togkanalen, sammen med Kevins Train og Oliver. Husk at give video like. Vi ses i næste video her fra Horsens, og det er Vesttoget til Hamburg. Vi ses. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi toget til Hamburg IC-tog. Det er noget, vi har glædt os til her på YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Hegaards togkanal, og så er togkanalen Kevin også. Nu er vi kun to. Toget til Københavns Lufthavn kl. 14.10 kører fra spor 3 om cirka 9 minutter. Halvtreds-tooghalvfemseren. Mod Hamburg. Så er afgang mod Hamburg. Eller, ja, mod Tyskland dernede, kan man sige. Et eller andet sted dernede. Så nu kører 50-92 sådan til ham, og ned til Tyskland et eller andet sted. Hamburg eller Berlin eller hvorhen, det ved jeg ikke. Men det er IC-tog. Med røde døre. Og 54-92 og 52-92 mod Tyskland nede ved Hamburg eller andet. Tusind tak fordi du så med på denne video. Husk at give video like, og du er velkommen til at abonnere på Daniel Hegaards togkanal og Kevins togkanal. Vi ses i næste video med IC-tog til Aalborg, tror jeg. Har vist 9 år. Nå, vi ses i næste video. Husk at give video like. Her fra Horsens station over 2017. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi 50-41. Og 52-41 klopper sammen med 50-08 og 54-08 og 52-08 og 52-08. Og derover ved siden af holder 52-18'eren. Og velkommen til min YouTube-kanal. Det gik lidt stærkt, men mit navn er Daniel Hegaards togkanal sammen med Kevins togkanal video. Ja, så altså den her over, den har jo sådan cirka 9 vogne, og den anden har 6 vogne. Det er lidt sådan lidt vildt. Jeg ved godt, der regner, men bare simpelthen, så kan vi se, hvor nummeret det er det vigtigste lige nu. 52-18'eren, og ved siden af 50-08. Men ja, lad os finde den her med 9-vogn. 52-18. Fra røde døre. Og 54-18 og 50-18 klopper sammen med 50-34'eren. Og 54-34 og 52-34 klokken sammen med 50-31 og 54-31 og 52-31. Så tusind tak fordi I så med på denne video. Husk at give et like. Især ekstra fordi den havde 9 vogne.
Det var sidste video med lyntog til Aalborg i hvert fald. Nej, det var IC-toget. Altså, ej, den kommer I til at se igen. Men husk at give video like. Vi ses i næste video. Eller var det lyntog? Det, ja. Og så er det andet tog også kommet. Men husk at give video like her fra Hobro Station år 2017. Sammen med Kevins togkanal. Og Dan Hegers togkanal her fra Horsens. Ja. Vi ses i næste video. Vi ses. Mit navn er Dan Hegers togkanal her fra Horsens. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens. Mit navn er Dan Hegers togkanal sammen med togkanalen Kevin Video. Nå, jamen så er det 56.41 igen. Men nu skal den bare til Esbjerg. Det sidste, jeg kan nå at filme. Så og bagfra 58.41. Røde eller lidt grønne døre har den her forrest, ellers har den røde døre. Og 58.41. Til Esbjerg. Tusind tak fordi du så med på den her video. Husk at give et like. Og mit navn er Dan Hegers togkanal og Kevins togkanal. Husk at give et like her fra Horsens Station år 2017. Vi ses i næste video med tog til Aarhus. Og mit navn er Dan Hegers togkanal. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Så kører IC4-toget til Aarhus. Det sidste IC4-tog. 56.54. Tak fordi du så med på den video. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Mit navn er Dan Hegers togkanal. Her fra Horsens Station. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi vist lyntoget. Og så her om bag ved os lige med det samme faktisk. Der kommer der et IC3-tog, der hedder 52.06. Og 50.06. Og 52.40. Og 50.40. Og den forreste 52.06, den hedder Christine Svends datter. 50.06. Og ved siden af 52.62'eren. Yes, jeg fik. Og 52.62 til Havns Lufthavn. Og den der op foran, den skal vist til Aalborg. IC-tog, ikke? Jo. Og det var fedt. Og 50.40'eren. For første gang nogensinde i Horsens har jeg fået 6'eren, så ja. Så den her video skal I sætte ekstra likes på. Også på Kennys togkanal. Og 50 foran holder der også, den har I set før. Og herovre ved siden af, den har I også set. 52-62 til København. Beklager hvis I ikke kan se nummeret så godt, men der regner lige en lille smule med her. Spændende at se. Ja, jo, det er den der han så stor tøs. Men
Husk at give video like, dobbelt like for det her, og mit navn er Dan Hegaards togkanal og Kennys togkanal. Så vi ses i næste video. Her har vi her fra Horsens station. Intercity-lyn og IC-toget. Og 54-62 klokken sammen med 50-90'eren. Og 54-90 og 52-90 klokken sammen med 50-20 og 54-20 og 50-20. Nå, men den her skal I da sætte et like for. Tusind tak fordi I så med på denne video. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Og så i mellemtiden den kører, så kører 50-06'eren og 52-06 Christine Svends datter og 52-40'eren og 50-40'eren. Men tusind tak fordi I så med her fra Horsens station med IC og Lyntog. Husk at give et like, og du er velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal, Dan Hegaards togkanal og Kennys. Vi ses i næste video. Mit navn er Dan Hegaards togkanal her fra Horsens. Vi ses i næste video. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi toget fra Tyskland til Aarhus IC-tog. Og mit navn er Dan Hegaard. Dan Hegaards togkanal sammen med Kevins togkanal fra sidste video her fra Horsens. Og det er 50-81. Par grønne dør. Men det har været hyggeligt i dag her i Horsens. Men du er velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal, Dan Hegaard. Og husk at abonnere min kammerat Kevins togkanal. Og tak til Oliver. Godt være, han ikke er ham lige nu. Men tak fordi han gad at være med tidligere. Og det siger jeg også til Kevins togkanal. Og mit navn var Dan Hegaards togkanal. Og husk at abonnere på min YouTube-kanal. Og give video like. Så ses vi i næste video, der toget kommer ind. Og så der vi stiger tog. Så spændende at se, hvad for nummer vi skal med der. Men lige nu, IC-tog til Aarhus med 50-81. Så er der afgang. Og 81 med grønne dør til Aarhus IC-tog fra Tyskland. Tusind tak fordi du tog med på min YouTube-kanal. Med grønne dør. Og så er den 54-81 og 52-81. Tak fordi du tog med på min YouTube-kanal i dag. Mit navn er Dan Hegaards togkanal og Kevins togkanal. Husk at abonnere på min YouTube-kanal og på hans. Husk at give video like. Her fra Horsens station år 2017, den 20. i 10. vest. Vi ses i næste video. Tak fordi I så med. Her fra Horsens. Vi har været med 50-03 fra Horsens. H.C. Andersen. Nu skal jeg lige vise jer. H.C. Andersen. Og her får han 52-61. Og 54-61. Med røde dør. Og 50-61. Han kører nu. Er det lukket? Ja. Så ikke nå det? Nej. Og så kører 50-61.
61. Med røde dør. Intercity 49. Og så er den klokket sammen med H.C. Andersen. 50.03 med røde dør. Og 52.03. Tak fordi du smed den fra min YouTube-kanal over 2017. Husk at give et like. Vi ses i næste video. Og tak fordi I så med her i dag. Du er fra Hobro Station over 2017. Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi 52.26 og bagved 50.26. Det var den, jeg så tidligere i Horsens. Det er, den hedder Sankt Katrine. Men tak fordi I så med i dag. Og her fra Hobro Station over 2017, her har vi 52.26 Sankt Katrine. Grønne dør. Og 54.26 og 50.26. Tusind tak fordi I så med fra min YouTube-video i dag. Vi ses næste gang et andet sted. Men tak fordi du fulgte med i dag. Også her fra Hobro Station år 2017 den 20. Vi har i øjeblikket lidt forsinkelser på vores tog på mellem 10. Husk at abonnere og give video like. Mit navn er Danny Hegårds Tog-kanal her for Hobro.